Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Planet Zoo, og jeg tænker, at vi tager herved, og så Europa. Og så, jeg er ikke særlig god til Planet Zoo, så derfor tager vi let, og så flat. Nu skal den hedde Zoo. Og så, ja, og vi spiller sandkasse, fordi jeg er ikke særlig god til at spille uden penge. Nej, med penge. Sådan der. Det første, jeg tænker, vi gør. Ja, jeg ved godt, jeg mangler nogen, der kan arbejde her. Men det er slet ikke noget til nu. Ja. Jeg tænker, at kø sti. Og så er der også de her personale stier. Nu kan jeg ikke få lov til at sætte dem. Brug til. Og personale stier. Og vi tænker, tyk skal den være, vi tager 6 meter. Ikke? Ja. Det er fint. Jeg tænker, vi gør det der. Ja. Og så, ja. Så tænker jeg, at vi skal have personale her. Nogle personale bygninger. Ja. Vi fjerner lige det træ. Det der. Og så det der. Ja. Vi skal i hvert fald have noget mad her. Og til noget dyremad, tror jeg. Og så fjerner vi lige flere træer sådan der. Så tager vi også lige en personale bygning her. Og jeg skal nok vente den om. Ja, jeg skal vente den om. Så. Ja, så skal vi også, det er sådan til nogle sygdomme, så skal vi have dyrlæge. Og så skal vi have noget kaffe, tings, et eller andet. Og så skal vi have noget, et eller andet også her. Jeg er ikke helt ved, hvad jeg er igen. Og sådan der. Og så noget til et værksted. Det var der. Og så noget byggeting, tror jeg. Så tænker jeg, at vi fjerner den her sti. Ja. Ja. Ja, det er fint. Så, ja. Jeg tænker bare, at vi skal have nogen, der kan arbejde her. Så vi tænker sådan en af dem, en dyrepasser og en mekaniker. Og så en vagt. Og så en sælger. Okay, de kommer ud af de der butikker. En dyrlæge. Og en taler, det behøver vi ikke endnu. Ja. Jeg tænker, vi pauser. For at se, jeg har allerede haft den her suge i et år. Altså, jeg har ikke engang noget. Jeg tænker, det første dyr, vi skal have et bur til. Et habitat til. Jeg tænker, det skal være et ulvebur.
et ulvehabitat. Så ja, lad os tage det der. Det her glas. Og så, hvorfor kan jeg nu ikke det her der? Så, ja. Så tænker jeg bare, at vi bygger lidt nedad her. Og så den her der. Og så tænker jeg, at vi tager den her. Og så gør vi herover. Derhen. Her. Og så tænker jeg, så skal vi gøre det der. Og så derfra. Ja. Så det, ja. Hvorfor kan jeg ikke få lov til det her nu? Det vil jeg rigtig gerne. Så der. Tror I ikke godt, den kan komme op her? Jeg laver bare lige hegnhul, tror jeg ikke. Nej, man kan også gøre noget andet. I stedet for. Kan jeg lige få lov til det her? Sådan der. Så passer det. Så tænker jeg ikke, det kan komme ud her. Men ikke, man skal lave hegnet bare en lille smule her. Hvad står der nu om, man skal gøre før man kan, ja. Hvad skal man gøre, hvor højt skal hegnet være-agtigt? Det var det, jeg mente. Ulv. Ja, ulv. Vi er nødt til at købe en. Skal vi købe en, men ja, jeg spiller alligevel sandkasse, så jeg skal ikke sende til Sue endnu, altså. Og jeg har sat den på pause. Ja, og så skal vi lige indlæse her. Ja. Prøv at se den der lille baby ulv. Så den er bare rigtig farlig. Ja, jeg ved ikke lige, hvordan det er, man kan se det der, hvor højt hegnet det skal være. Det ved jeg bare slet ikke. Jeg ved ikke, hvor mange det må være. 2 til 12 op til 12 haner op til 1200. Jeg troede faktisk kun, der måtte være en han i en flok. Ja, det var der bare ikke kun. Så ved vi det. Hvordan? Det var ikke det, jeg ville. Nå, så fint. Vi laver bare hegnet bare en lille smule højere. Jeg tænker, der er et sted, hvor man godt kan kigge ind, så skal der være et sted, hvor man ikke kan kigge ind. Og ja, der ved jeg ikke, hvad vi skal bruge, fordi jeg havde tænkt mig at bruge lidt det her træ, men problemet er, at jeg ved ikke, om de kan klatre over det. Så derfor tror jeg bare, vi tager det her. Det er helt normalt. Det kan vi også gøre der. Men det er også bare sådan, fordi det der hegn, det passer. Altså sådan, det der træhegn, det passer jo også. Det passer jo også bare vildt meget til selve ulveagtigt, fordi ja, det er jo sådan, hvad skete der der? Det er jo nogle dyr, der godt kan lide skov og sådan noget. Og i en skov er der virkelig meget træ. Fordi det er bare, en skov er der bare meget træ. Hvorfor bliver jeg ved med det der? Det gider jeg ikke, det der. Så tror jeg må ikke, hvad vi skal gøre det her.
Okay, skal man ikke gøre det der? Okay, så kan personale indgang være der måske. Det tænker jeg, at det skal. Og så kan personale. Så kan dem, der arbejder her, bare kigge ind der, ikke? Så kan jeg også kigge lidt, som jeg kigger på den vinkel af, så det er lige meget. Ja. Så der og der. Det tager virkelig lang tid, og jeg kan altså bare lige spole lidt frem til at lave noget andet i den her video, hvis jeg synes, det er lidt kedeligt, det her, ikke? Men ja, så tænker jeg, at vi skal have en ting her. Okay, det her er stort nok. Det ved jeg ikke, men i den ulvebur, jeg har lavet her, hvor i den suge, jeg ikke filmer i, der synes jeg altså, det er meget større, men så må vi bare lade være med at have så mange. Ja. Vi tager bare lige nogle ulve. Han er god. Han er virkelig, virkelig god. Så måske køber jeg bare noget. Ikke? Har vi 3 piger og 1 dreng. Jeg tror, vi fjerner en pige, fordi der også skal være virkelig meget, jeg har. Altså i den, hvor jeg har lavet et ulvebur, der er det, at jeg har lavet et habitat, der er meget større, sådan, så der kan være, der kan være flere sådan, der er 4 eller 3 hunder og 1 han. Det kan jeg ikke huske. Men ja. Så ser vi lige her. Ulf, de spiser med dem der. Så synes jeg, det kunne være meget fedt, hvis de kunne stå og spise her foran. Og så kunne jeg stå og drikke der. Så kunne jeg stå og drikke her. Ej, jeg gad alligevel sætte den. Må lige se. Hun stod der. Så kan I se, hun spiser og drikke. Det synes jeg var en meget god idé. Og så synes jeg, at der skal også lige være noget ulv her-agtigt, ikke? Ulv. Ulv. Okay, de vil ikke have nogle træer simpelthen. Nej, det er fordi, man ikke kan gøre det der. Og så skal jeg også gå ind på ulv. Hold op. Ja. Hvad var det nu, jeg skulle? Ja. Jeg tror ikke, det var der, jeg skulle ind. Nej, jeg skal først få en. Så tager jeg bare lige den her. Ja. Jeg skal først sætte en dør. Og så laver jeg bare lige detaljerne bagefter. Jeg skal huske en dør, ellers kan jeg ikke få lov til at sætte de dyr der. Ja. Jeg kunne godt få en dør der. Så synes jeg, at så bare en ulv nu, synes jeg. Der. Ja, så kan jeg se. Så skal vi lige huske at sætte i gang. Nå, kommer der nogen med? Der kommer der en med en ulv. Ja. Det bliver virkelig spændende det her. Og så pauser vi. Okay, sådan der. Vi se. Det her. Det her og det her. Det er den godt kan lide. Så måske sådan en her sten der. Og en kæmpe sten her. Og så det her. De kan virkelig godt lide sten dem her. Så nogle issten eller hvad? Okay, det tror jeg ikke. Det behøver vi ikke. Ja.
Så skal vi bare have gjort lidt mere ud af det. Måske lidt flere sten, som de kan gemme sig i. Det er jo sådan nogle dyr, der gerne vil. Det vil ikke være for tæt på mennesker jo. Men samtidig, der skal også være plads til det, jeg gerne vil. Så skulle det være sådan en å her. En å-ting. Nej, ikke så stort. Overhovedet ikke så stort. Som i overhovedet ikke så stort, nej. Sig mig, hvor det er, fordi jeg har gjort det der. Dumt. Det er virkelig dumt af mig. Så skulle der være en lille å her. Så gik lidt langt rundt her. Det er sådan. Kan vi gøre lidt sådan. Nu skal vi bare have noget vand ned i. Så skal vi have en lille sø. Tænkte jeg nemlig også. Hvis der er plads til det. Okay, det tror jeg ikke, der er plads til. Så ja, de her nu skal vi bare lige have resten af udvindet ind. Og så tænker jeg, at vi skal slutte den her episode for i dag. Ja, så går vi lige i gang. Og så tænker jeg, at I gerne må skrive, hvad for en til det. Okay, det tager vi næste. Nu har vi mangler også lige noget legetøj til dem, ikke? Men det må vi tage til en gang næste. På et tidspunkt næste gang. Så jeg vil bare gerne sige tak, fordi I så den her video. I må meget gerne like og subscribe. Hej hej.